hej. Vil du have et lille sug? Jo, det vil jeg da gerne. Du skal ikke bruge den lorte tændstikker. Brug min Zippo-lighter her. Det er også første gang. Vil du ikke gå op med til det hyggelige hus der? Det kan vi da godt. Så er det sejst at gå derhen, så går jeg herind. Ellie!